er varm. Josef, har du fået noget i dag? Ja. Hvad har du fået? Tak. En hvad? Den her. Hvad er det for noget? Det er noget, man kan drikke. Smager det godt? Jeg har allerede fået ondt i maven af den. Du har ikke drukket særlig meget. Du har sat en lille tår. Det er to. Er det varmt i dag? Ja. Jeg går en samurai ninja hernede. Hvad nu? Josef, kan du se den samurai ninja, der går foran dig? Hvad? Der går en samurai ninja foran dig. Der går en ninja foran dig. Den kommer forbi dig nu. Kan du ikke se, hun var ninja? Nej. Hun ligner en ninja, gjorde hun ikke? Hallo? Hvad? Ligner hun ikke en ninja? Jo. Kun med pinden og tårer. Bare med ansigtet. Nå, der er altså en ninja ude i ansigtet. Seje ud. Og hun så ikke sej ud. Nej, hun går bare rundt med her. Med sit hoved. Vi skal også have onkel den her vej. Onkel han har mange dyr, ikke også? Josef? Jeg har ikke helt haft en dyr. Ej, det er sådan nogle vilde dyr, det er ikke husdyr. Han har en hund. Og 3 poter. Og der er store edderkopper. Har du set dem? Nej. Ja, det har han. Det er allerede en kæmpe edderkop. Kæmpe edderkop. Onkel griner allerede, fordi han er vant til det jo, ikke? Han er lige klatret op i træet for at samle mangoer. Der får onkel. Prøv at komme her, Josef. Det er meget stille, ikke? Prøv at se op i loftet. Se den bil der. Se, der er mange bier. Men hvad er det der cirkel for noget? Det er bikuben. Hvad? Det er bikuben. Det er der, de bor. Der er også nogle heroppe, Josef. Den der sorte klump deroppe. Er der også en biklub? Der er også en der. Men det er det, jeg står og siger til dig. Der er også en der. Så er det dejligt hver dag i dag. Skal Josef kravle op i træet? Og hvad? Hvad så, Josef? Skal du lige lege, du er Tarzan i dag? Ja. Så onkel han kravler med. Og hold op, kan du komme? Så lige i betragtning af, at der også er en lille edderkop herovre. Der er sådan en lille edderkop lige her. Den er ikke specielt stor. Kun på størrelse med en hånd herindefra. Hej Josef. Der er du. Hvad laver du? Er det sejt, Josef? Det gør onkel kan hjælpe dig, hva'? Ja.
Jeg kaster den i hovedet på mig, Josef, du. Nu kommer Bag også. Ej, Josef, ned i jorden. Mông nó đừng nằm vậy, nó nằm bây giờ là biết. Công ty Phan nó làm. Cháu thằng Mông nè. Ai Mông hả? Var det sejt, Josef? Ja. Var det sjovt at kravle helt op i toppen af træet? Så jeg er helt oppe. Helt deroppe i toppen, ja. Okay. Næsten helt oppe i toppen. Du mangler kun lige lidt, så var du helt oppe. Con ăn. Chào mà Ăn nào. là con ra rồi. Cây nhà cháu ơi. Der er en eller anden mærkelig lyd, der kommer fra de træ her. Ligesom et baghustræ, baggårdstræ bag huset. Der kommer sådan nogle mærkelige lyde heroppe fra. Er du god til at klatre i træ, Josef? Jeg er verdensmester. Er du så? Jeg tror jeg ikke helt Jeg lige kunne på. bare de der dyr falder på mig. Hvad for nogle dyr? Kan du huske de der? Den der, som der er inde på værelset. De der giftige, små. Det er sgu da ikke giftige. Hvad var det? 1000 ben? Nej, ikke en tusind. Hvad så? er ikke giftige. Du har en bil. En hvad? Jeg kunne høre en bil. Jeg kunne forbi mig. Okay. Hvad sagde den? Så stopper de. Hvorfor? Fordi du kommer tæt på den. Den dyr, der larmer sådan der. Er der god udsigt deroppe, Josef? Hvad laver du, Josef? Josef, hvad laver du? Er der også mangotræ? Kommer bag. Skål bagmand. Ja, bagmanden. Hold lige mango. Có con. Far, pas på, nu kommer der en kæmpe stor. Bạn nhau Ja. nhá. Đó, con bắn. Hvor er den ikke stor? Meget. Der må ikke klatre i træerne nu. Có con này cũng Det kan godt være. là mang camera cho bạn xem là cắm vào máy này. Leo lên cây thì nó chẳng buồn. Leo lên cây đấy rồi nhé. Det er de der pomelo-frugter der 5 tháng 7. i baghaven der. 5 tháng 8. Det er et kæmpe træ, der er mange af dem. Ja. Hvad hed den der? La la. Lala. La, quả la. De er meget dyre, ikke? Chưa ăn được. Xanh. Bên đây bồng nhiều thế cơ. Bông nó mang từ thổ. Så har han masser af grøntsager herovre omkring her.
Han har bønner. Bønner der. Så har han, hvad sagde du også så? Hvad er det der? Nó mừng tươi. Det er også bare grøntsager. Ja. Nam mô Phật hay Con người à? cô và mẹ là các cháu là con, trường của cháu đây là trường mầm non. Đó. Ôi giời ơi, bỏng chưa? Sao rồi? Được chưa? Có gì không? Cô anh ơi, còn bị cái chiếc nó nằm đổ cũng thích nó thêm cắm vào chân cơ. Dạ ngay ấy. Medicin. Hả? Bỏng, bỏng, bỏng. Bảo chưa đánh nhau với khỏi. Đây, thôi đi thử lại. Nói bảo không chơi. Altid en hurtig løsning. Phải hvad er det? Han er brændt, så tror jeg. Ủa còn nghe là còn bị thử xem có nhiều nghịch. Så det er bag. Lớn thịt, lớn thịt. Hov.